Vi er i luftlaboratoriet på Teknologisk Institut i Aarhus. Luftlaboratoriet er Danmarks primære referencelaboratorie inden for måling af lufthastighed. Vi bruger en vindtunnel og en laser til at måle lufthastighed med som vores reference. Og bruger vindtunnelen til at kalibrere blandt andet kundeinstrumenter. Formålet med at kalibrere kundeinstrumenter i vindtunnel er, at vi kender vindens hastighed og vi kender vindens retning i vindtunnelen. Så når vi blandt andet kalibrerer vejrstationer for vores kunder, så kan vi præcis vide, hvilken hastighed vinden den blæser med og hvilken retning vinden den kommer fra. I og med, at det er Danmarks primære referencelaboratorium for lufthastighed, så deltager vi i europæiske sammenligninger, hvor vi sikrer, at de målinger, vi laver her, er på niveau med de målinger, der laves i andre europæiske laboratorier. Og dermed kan vi opretholde den høje standard, som vi har i Danmark. Udover at måle lufthastighed i laboratoriet, kan vi også måle luftmængdeflow. Og det har vi gjort i et projekt, hvor vi har undersøgt filterfunktioner for stomiposer. Der sidder et lille filter på alle stomiposer. Hvor meget luft, der siger ud, afhænger af det tryk, der er inde i posen. Så der har vi undersøgt forskellige typer af poser, hvor effektive de filtre de er, og hvor højt et tryk, der skal til i posen, for at luften den siver ud fra posen. Når kunder får kalibreret deres udstyr her hos os under kontrolleret forhold, så kender de fejlen på deres måleudstyr. Det er især vigtigt til blandt andet medicinalindustrien, som har høje krav til deres renrum og til deres laboratoriefaciliteter.